Sidste gang i Levende Vand fra Tangesø hørte vi noget om Guds skjulte ledelse. I dag der skal vi høre noget om, hvad der sker, når Boas han kommer ud på hans mark. Vi vil læse fra Ruths bog, kapitel 2, vers 4 og 5. Boas, der netop var kommet fra Bethlehem, sagde til høstfolkene, Herren, vær med jer. Og de svarede, Herren velsigne dig. Så spurgte Boas den karl, som havde opsyn med høstfolkene, hvor hører den pige hjemme? Boas han kommer altså ind fra Bethlehem, hvor han åbenbart bor, og så ud til hans marker, der ligger uden for Bethlehem, for at holde opsyn med høstfolkene, med hans arbejde og med hans ejendom. Det er vigtigt for os at huske på, hvad det er for en tid, vi befinder os i her. Vi befinder os i dommertiden. En af de største, hvis ikke den største, frafaldstid i Israels historie. Det var ganske, ganske politisk ukorrekt at tro på den levende Gud. Men Boas som en Guds mand, han skammer sig ikke. Det her er hans firma. Det her det er ham, der ejer det her. Det her det er ham, der har ansat arbejder på hans mark, og han er et kristent menneske, og det skammer han sig ikke over, og derfor hilser han, på trods af, at det er ganske politisk ukorrekt, så hilser han de her høstfolk med, Herren være med jer. Og der var sikkert mange af de her arbejdere på Boas' mark, som ikke var kristne, som var alt muligt andet, der tilbad alle mulige andre, eller måske slet ikke havde en tro. Men de havde fundet ud af, at det var godt at være her, det var godt at arbejde under Boas. Og de havde fundet ud af, at her i hans firma, på hans mark, der var der en anden jargon, end der var alle mulige andre steder. Så de hilser Boas med en Herren velsign dig. Jesus han taler noget om det her med at have et vidnesbyrd. Noget om at skamme sig eller holde ved Jesus Kristus i en utroslægt. Vi læser i Mark, blandt andet i Markus evangeliet, at Jesus siger, Den, der skammer sig ved mig og mine ord i denne utro og syndige slægt, skal menneskesønnen skamme sig ved, når han kommer i sin faders herlighed sammen med de hellige engle. En hver, som kendes ved mig over for mennesker, vil jeg også kendes ved over for min fader, som er i himlen. Og det må være en af de lærdomme, der er ved de her to vers omkring Boas. At Boas, han skammer sig ikke over at høre Herren til. Han skammer sig ikke over Jesus Kristus. På trods af, at hele landet omkring ham er frafalden fra den levende Gud. På trods af, at hele landet omkring ham er vantro, eller tror på alle mulige andre, eller slet ikke tror, så holder Boas fast. Herren være med jer. Sådan er jargonen på den arbejdsplads, som jeg ejer i det firma, jeg ejer. Og så lægger Boas mærke til en ung pige. Så han spørger en af høstfolkene, hvor hører den pige hjemme? Og det skal vi høre mere om næste gang, hvad høstfolkene svarer til det.